den her video. Jeg er på vej til Lundhavne. Til Kastrup. Kastrup. Og vi kan lige tage en benzin. Jeg har været i Danmark fra en uge. Det er så hårdt. Det går så stærkt. Ja, og jeg har købt mange tøj i Danmark. I Rosengårdscentre og i byen. Jeg har købt den her lyserøde kuffert i dag i Rosengårdscentre. Og til min telefon, den har jeg allerede på. Se, det her er Nyborg. Der ligger Nyborg Træn. Her. Jo, er det ikke Nyborg Træn? Nej, det er ikke Nyborg Strand. Ej, det sagde jeg i videoen. Ja. Mor, jeg ved ikke, hvor Nyborg er. Vi har gået forbi det. Ja. Den her kommer op på min YouTube-kanal. Nu venter vi. Nu skal vi gå ind i det her. Mor, hvorfor går vi der? Vi kan ikke betale med kort. Vi har betalt. Hvornår? Biludlejning. Ja. Vi er på vej til København. Kan vi ikke tage benzin? Jo. Har kun 140 kilometer. Ja. Det er ikke så meget, fordi vi kan køre lidt langt. Jeg tror, vi kommer vi ikke have 12 eller 12. Kommer vi 12 tid? Ja. Skal vi ikke tage frokost? Hvor tager vi frokost hen? Jeg har Red Bull med kaktus med. Jeg gemmer dem bare. Og det lort det være. Det pis regner. Og der har gammel skopper.